Jeg synes for det første, det var et rigtig godt initiativ fra jeres side af. Fordi vi ved jo godt, at det er svært at trække folks interesser op omkring valgkamp. Det er egentlig lidt utroligt, men det er svært. Og her, der kunne jeg virkelig fornemme, at det ville I gerne, og alle spidskandidaterne var i panelet. I har så også ladet nogen styre, der er jo rigtig gode, synes jeg. Clement, som er en både sjov og utraditionel fyr. Han er jo meget provokerende. Jeg synes personligt ikke, det var for mig. Jeg synes, det var rigtig godt, at I har gjort det, fordi på den måde satte jeg også ligesom vinkel på, at det kan lade sig gøre at trække folk til, fordi der var rigtig mange nede og høre på det. Men jeg synes også, det der var godt, det var, at I har givet nogle spørgsmål til forskellige lokale, der så kunne spørge os ind omkring forskellige ting, om det nu var inden for landbruget eller inden for noget andet. Og jeg må sige, at den her paneldebat, det er jo en af de debatter, hvor der var flest, rigtig mange, der kom og lyttede på og hørte det. Der var i forhold til de andre debatter, vi har haft, der har der været 20, 30, 40 mennesker at lytte. Og her var det langt over 100. Teori og praksis skal følges ad. Altså man skal selvfølgelig have noget viden om noget, men jeg synes, det handler om at blive smidt ud i forskellige tiltag, hvor man skal virkelig vise, at det her, det kan man også. Vi har jo rigtig, rigtig meget brug for, at vi får en dygtige ledere også på sigt. Det der med at have det netværk, og så blive dygtigere på nogle punkter i forhold til det praktiske, kunne vi også rigtig meget gøre brug af i det kommunale. Jeg har det sådan, at jeg vil meget gerne anbefale jer også i. Jeg kender det også lidt fra før, men jeg synes, der faktisk bliver lavet et godt stykke arbejde.